Michael, en af de ting, som jeg synes, der var meget interessant for mig, da jeg var til dit foredrag, det var faktisk, at jeg havde haft muligheden for at finde ud af, hvad jeg var for en type, eller sådan, jeg havde sådan en retning på, hvad jeg var for en. Så når du sad og fortalte om 4'eren, som er en stor del af det, jeg er, og så er jeg faktisk også 3'er rigtig meget, så begyndte jeg at forstå også, hvad er det, der sker inde i mig. Så, og jeg ved, du har en mulighed for på din hjemmeside, at man kan tage den her test. Det er rigtigt. Er det noget, du lige vil fortælle, hvordan man... Nej, det er hemmeligt. Det er helt hemmeligt. Det. Ja. Og jeg alligevel tror, hvis jeg flytter hovedet, og folk ellers kan zoome, så står der faktisk lige her på skærmen, lige bag mit hoved, find din primære enagramtype på www.michaelgroser.dk/typeindikator. Og det kan jeg lige sige en gang til, hvis man ikke kan se det på filmen, www.michaelgroser.dk/typeindikator. Der har man mulighed for at hoppe ind kvit og frit. Det koster ikke så meget som en tøddel. Og så vil man blive bedt om at svare på en række spørgsmål. Og de spørgsmål vil så få maskinen til at hjælpe dig med at regne ud, hvad for en type kunne være den af de 9, du sådan primært relaterer dig til. Det vil sige, hvad for en af de her 9 strategier er det, du er i verden med. Det at finde ud af det, hvad kan man sige, belønningen for at bruge de der 10-15 minutter, eller hvor længe det nu tager, det er jo en opdagelse af, hvad for nogle styrker har du i dig, som du kunne måske satse endnu mere på. Ofte kender man nogle af dem i forvejen, men det kunne være, der var nogle nye forbedringer. Og samtidig en forståelse af, hvad for nogle faldgrupper kunne man tænke sig, at du slog dig på i det daglige. Så belønningen, kan man sige, er noget oplysning. Du modtager en e-mail efterfølgende, som fortæller noget om, måske er det her dig. Det er sådan det. Det er sådan det, der kan komme ud af det. Og så kan man jo læse om den type, man primært relaterer sig til i forhold til testen, og se om man er enig. Hvis man ikke er enig, så må man nok læse mere, tænker jeg. Og der er det med at tage enagramtests. Den hedder også typeindikator. Jeg snakkede meget med mig selv igennem årene, jeg skal kalde det en type test. Hvis snart noget hedder noget med test, så tror folk, de er til eksamen, og gud, kan man så dumpe og tænke nu, hvis det er en forkert test, forkert resultat. Så det har jeg valgt at kalde den type indikator. Det er, den indikerer, hvad du er. Der er noget på spil i de her forskellige typer, som jo gør, at jeg har jo min personlighed med ind i testen. Ja, man tager jo en type test, den tager man jo med sin personlighed. Man kan jo ikke lægge sin personlighed over på hylden, og så siger nu tester jeg lige. Jeg gør det jo med den, jeg er, kan man sige. Så de her etter, vi snakkede om før, der vil stræbe efter perfektion hele tiden, jamen de vil jo forsøge at gøre det sådan helt perfekt, så de kan svare sådan helt rigtigt. Og det vil sige, at man kan måske komme til at overtænke nogle af spørgsmålene. Enagramtype 6 for eksempel, de kan have en tendens til at være en lille smule mere bekymrede end andre mennesker for, hvad kunne sådan tænke sig at gå galt. Og hvis man er inviteret ind i sådan en test i firmamæssig sammenhæng, hvis min chef har sagt, nu skal vi så lige på seminarer i noget, der hedder enagrammet, og så kan man lige i den forbindelse teste sin profiltype, så kan sekseren godt få den tanke, det er ikke sikkert, at de siger det højt, men de kan godt få den tanke, hvem skal se de resultater? Skal min chef sidde og snage i det? Hvad nu, hvis man kommer ud som sådan en type, som ikke er den virksomheden har tænkt sig at satse på bagefter? Hvad fanden har de måske tænkt, de gerne vil have, at man svarer? Og så kan man komme til måske ikke engang bevidst at svare noget andet, end det man egentlig er, men det som man måske tror, man skal være. De 3 typer herovre, der hedder 2, 3, 4, dem kalder vi også nogle af andre image-typerne, de er meget investeret i, hvad andre tænker om dem. Og derfor kan det nogle gange være svært at svare ærligt. Ærligt skal ikke forstås, det er derfor jeg gør sådan med fingrene, det skal ikke forstås som, at de ønsker at svare uærligt, men de ønsker sig bare så brændende, at det billede, du har af dem, er så godt som muligt. Så derfor kan man måske komme til at svare noget, der ikke er sådan helt det, jeg er, men måske mere er noget, jeg enten stræber efter, eller håber på, eller tror, andre gerne vil have, jeg er. Så det er meget, meget svært at teste sig for rigtig mange typer. Typerne 3, 7, 8 kan måske så nogle gange være lidt utålmodige, så de kan nå halvvejs igennem og tænke, det tager sgu lidt for længe til mit nervesystem det her, og så får den bare nogle tryk derud af. Det bliver det jo heller ikke mere nøjagtigt af, kan man sige. Så det at teste sig er ikke altid fuldstændig lige til, så man skal også gøre det sådan. Man skal gøre lidt op med sig selv. Gider jeg egentlig bruge kvarter 20 minutter måske på det her nu, hvor jeg sidder i fred, og ikke nogen forstyrrer mig, og jeg kan fordybe mig lidt i det. Så vil man få det bedste resultat, tænker jeg. Og som sagt, alle er velkommen. Hvis man, vi har snakket om instinkter her for lidt siden, og jeg tænker, at vi måske skal snakke lidt mere om det. Hvis man godt kunne tænke sig at kende den der instinkstak, jeg snakkede om, fordi nu bliver de 9 typer jo repræsentativt på strategien
i forhold til, hvordan får jeg de der instinktuelle behov opfyldt. Hvis man også kunne tænke sig at vide, hvad er det for nogle instinkter, der driver mig? Hvad er det for et af de der primære instinkter, som jeg skal behovsopfylde i forhold til? Så kan man bytte ordet typeindikator her til sidst ud med instinktindikator. Så får man præsenteret det samme miljø, men med nogle andre spørgsmål, som vil fortælle en noget om, hvad for et instinkt er du så ude i at være drevet af. Det er en anden mulighed, man har. Okay. Også gratis. Og spændende. Alle er velkomne. Ja. Lige så mange gange, man har lyst. I øvrigt. Og de instinkter, når du nu fortæller om instinkterne, så forstår jeg det faktisk som om, at det har du også indikeret, at det er noget, der ligger dybere inde i os. Det er noget, der kan være lidt sværere at få fat i os selv, altså at forstå, hvad er det egentlig, der driver os der. Kunne du ikke tænke dig at fortælle lidt mere om, både hvad de er, de forskellige instinkter, og så hvordan de måske spiller sammen en gang imellem, og måske spiller imod os? Rigtig gerne. Man kan sige, som udgangspunkt, så noget af det, der adskiller instinktdelen af enagrammet fra typedelen af enagrammet, det er dels, at du har alle tre instinkter i dig. Du har kun én enagramtype. Du har kun én strategi. Og det er jo, det provokerer faktisk nogle mennesker. I den korte introduktion af syveren for lidt siden fortalte jeg, at syverens sådan lyst i livet er muligheder. Så længe der er options open, så kommer jeg susende og godt lide at starte noget nyt og prøve det hele og hold op, der er mange lande, man skal besøge, og der er meget mad, man skal prøve, og der er meget alt muligt, man skal have fat i. Begrænsninger er ord i syverland. Så det at høre, at der er faktisk du er kun én af de her typer, det kan nogle gange provokere syveren, fordi de tænker, hvor fanden, jeg er jo kommet på det her kursus for at prøve de 8 andre. Så når det går op for dem, at jamen, så siger ham det lærer, at man kun kan være én, det skal der øve. Så det skal de lige vende sig til. Men det er faktisk sådan, at man besidder alle tre instinkter, fordi alle tre instinkter skal betragtes som en slags cyklus. Vi burde i virkeligheden have instinkterne boende i os, som lidt ligesom en taburet. En taburet sidder man bedst på, hvis alle tre ben er lige lange, ellers så sidder man underligt, og i værste fald vælter man. Og det er bare ikke sådan. Verden er ikke perfekt, desværre. Sorry, guys derude. Men verden er nogle gange sådan, så at nogle gange er de der tre ben ikke lige lange. Så de tre ben på de fleste menneskers taburet kommer i tre forskellige længder. Så vi har alle tre instinkter, men vi har kun én primær strategi. Det betyder jo ikke, at vi ikke kan have adfærd som de 9 eller 8 andre typer, end den vi reelt set er. Men det, der driver os, den der grundfølelse, vi stræbte efter i hver type, den sådan motiverende strategi, vi har i livet, og den frygt, kalder man det faktisk med et øveord. Frygten for syver, som jeg snakkede om før, er begrænsning. Frygten for 8 er, at noget eller nogen bestemmer over mig. Derfor giver det så afsindig god mening at have en livsstrategi, som hedder, jeg skal være powerful, jeg skal kunne klare mig selv, for så er der jo ikke nogen, der kan bestemme over mig. Så vi har hver især sådan en væk fra energi, noget jeg absolut ikke skal i kontakt med, og det er det, som vores primære strategi skal holde stangen og holde væk. Så det er den strategi, vi kun har en af. Men selvfølgelig kan vi have adfærd som de andre typer. Må jeg godt spørge om noget, Michael? Hvis nu vi for eksempel så tager 4'eren, som var den type det indikatoren antyder, at jeg var, ikke? Eller at jeg er. Ja. Så forstår jeg det, du siger nu på den måde, at jeg har en grundfølelse i mig, der handler om, at jeg stræber efter at være unik. Og det kan jeg faktisk godt genkende. Det har jeg ikke nogen... Men jeg kan godt være farvet af alle de andre ting også. Det kan for også sagtens være vigtigt for mig at føle mig tryg, og det kan forhindre mig i for eksempel at gå efter at være unik, hvis jeg føler mig utryg. Ja. Det kan forhindre, hvis jeg har dårlige relationer, hvis jeg har svært ved at få lov til at udtrykke mig i mine relationer, så kan jeg blive begrænset i forhold til, hvordan jeg tør stå i verden, og dermed ikke turde være unik. Så det har noget at gøre med, så jeg har den her drivkraft i mig, som jeg forstår det, altså som er den, jeg går efter helt rent, men som kan tage farve på, afhængig af, hvordan jeg har det ellers i livet. Ja. Hvordan jeg har det i mit ægteskab, hvordan jeg har det på mit arbejde, hvordan jeg bliver underbygget i det grundønske, jeg har, grundbehov, jeg har. Yes. Så hvis hele livet er imod mig for at være unik, så kan jeg måske prøve at kompensere alle de andre steder, men det vil aldrig gøre mig glad. Nej.
Så det er den måde, man skal... Er det rigtigt forstået? Ja, jeg leder efter spørgsmålet. Det er som om, du skal svare på det. Jeg skal ikke have noget spørgsmål. Jeg skulle bare have... Jeg synes, du svarer ret flot på det. Har jeg forstået det rigtigt? Ja, det tænker jeg, du har. Okay. Og der kan jo være forskellige grunde til, at vi ikke bliver behovsopfyldt. En af grundene kan være, og den snittede du faktisk for et øjeblik siden, at vi får løftet en fli af noget, som kigger ind mod det, som jeg for et øjeblik siden kaldte frygten. Mm. Og frygten i dit land, hvis 4'eren er din primære strategi, det er at være ubetydelig i sådan en grad, så din psykologi faktisk mere eller mindre er overbevist om, at man er identitetsløs som 4. Og hvis man grundlæggende inden i sig har en psykologisk faktor kørende rundt, der hedder, jamen jeg er faktisk så ubetydelig, så jeg er identitetsløs. Der var fandme ikke engang lavet en sprække til mit personnummer, dengang jeg kom herned. Jamen, så giver det jo rigtig god mening at forsøge igennem livet med en livsstrategi, der hedder, jeg vil gerne være unik. For unik er jo lige med betydelig, og ikke ubetydelig. Mm. Unik er jo lige med, jamen så har jeg min egen identitet. Mm. Så det er et opgør mod den der frygt, og det er det, som alle typerne skal have forståelsen af, at der er en frygt nede i hver enkelt af de her typer, eller i de her strategier, som er så stærk, så vi har brug for en meget, meget markant vaccine, kan du kalde det, livsstrategi, som bekæmper frygten. Det er ligesom om, at frygten forsøger at komme nærmere hele tiden, og så skal vi med vores livsstrategi sådan mase den på afstand og sige, væk med det, jeg vil ikke se på dig. For hver gang vi ser en fli af det, hver gang vi ser en lille bitte fli af noget, der minder om frygten, og i dit land, i 4'erens land, som du så smukt eksemplificerer, der bliver det jo ting som copy-paste. Noget så simpelt som at copy-paste noget, at efterligne noget, jeg har lavet tidligere, eller endnu værre noget, nogle andre havde lavet. Det at være sådan lidt, der var en klient, jeg havde på et tidspunkt, som sagde, jamen det værste hun vidste, det var, at hun følte sig som med det mainstream. Alt hvad der er almindeligt, det minder om ubetydeligt, lige meget, ordinært. Hvid t-shirt, nej tak, hvis man er 4. Leverpostej, nej tak, hvis man er 4. Fordi det er ordinært og almindeligt, og det løfter den der lille bitte fli ind til ubetydeligt. Spiser leverpostej. Noget så ubetydeligt og lige meget som leverpostej. Ingen gang tema leverpostej. Med græske krydderier eller lidt et eller andet sexet ovenpå. Nej, bare almindelig leverpostej. Det trigger den der lille fli af 4'eren, hvor man tænker, ej, hvor almindeligt. Og almindeligt er lige med ordinært. Ordinært bliver sådan i familie med ubetydelig. Ubetydelig fører til identitetsløs. Mm. Og så sagde du noget for et øjeblik siden, hvor du sagde, at hvis jeg ikke kan få lov til at udtrykke mig i mine relationer, klart, så laver det også en eller anden form for ballade. Det er en anden facet af 4'eren, men det er i familie med noget af det her, fordi en anden del af 4'erens strategi for at være i kontakt med følelsen er unik. En anden del af 4'erens strategi er at forsøge at lægge, jeg kalder det nogle gange livets store puslespil. Og det handler for mange 4'ere om at forsøge at regne ud, hvad betyder mine følelser. Fordi hvis jeg kan regne ud, hvad min følelse betyder, så må det jo, hvis det overhovedet betyder noget om mig, så må det jo betyde, jamen så er der jo et eller andet mig. Ellers går den kabale jo ikke op. Så tag denne her lille kabale, der hedder, jamen hvis jeg føler sådan her, og kan regne ud, hvad det så betyder om mig, så kan det betyder om mig jo blive en brik i det der 1 million store brikker puslespil, som hedder min personlighed. Og hvis det at forstå sig er lige med at holde frygten på afstand, så sker der det nogle gange, når 4 udtrykker sig om sig, og det gør man relativt ofte som 4. Hvis så andre misforstår det, jamen så misforstår de jo mig. Og det løfter igen det der lille fli ned til, jamen så er du måske forkert, så er du måske identitetsløs. Hvis de ikke hører det hele, hvis de hører noget ufuldendt af det, du forsøger at give udtryk for, jamen så hører de jo også en ufuldendt udgave af din identitet, og det laver igen ballade i forhold til, at jeg vil gerne have lov til at udtrykke det klart, fordi det at blive misforstået, det er en slags at være forkert, og det leder hen til noget, der er øv. Kan du genkende noget af det? Ja, der er noget af det, jeg kan genkende, og jeg sidder og tænker på, at netop, som du også har forklaret rundt i den her, man kan være den latterlige udgave af sit nummer, eller man kan være den lækre udgave af sit nummer, ikke? Og jeg kan godt genkende perioder, hvor jeg har været presset, hvor at jeg faktisk kan genkende noget af det, du siger, og så kan jeg genkende perioder, hvor jeg ikke har været presset, hvor at det ligger i balance, ikke? Jo.
Og det var derfor, jeg tænkte på, at det var egentlig meget interessant at finde ud af, at så tror jeg faktisk, at det jeg kunne genkende, mens jeg sad og hørte på det, du fortalte om alle typerne, at så har jeg været ude og prøve at kompensere nogle andre steder, og netop prøve at finde ud af, hvad er det mine følelser, hvordan er det, de hænger sammen, og hvorfor har jeg det sådan der, og gå ind og jeg tror nok, at den måde, jeg gør det på, det er, at jeg ligesom siger, jamen hvis jeg kan forstå, hvorfor den følelse er der, så behøver jeg ikke være styret af den. Præcis. Ja, ikke? Lige præcis.